I know it feels like things have dropped to the floor. When your heart is heavy, you can't take anymore. You did your best and gave it all that you could. I know it feels like you got less than you should, but I say, hey babe, don't turn around and walk away, baby. I ain't lying when I say, hey babe, don't turn around and walk away, baby. We'll be fine. We'll be fine. We'll be fine. Just again, big things off on the. Jeg har lært en masse. Det har været nogle fede ting. Jeg har lært anderledes ting, end når vi har været til træning og sådan noget, fordi det er en professionel, der træner os. Så det har været mega spændende. Vi har lært meget også sammen, og både defensivt og offensivt, hvordan man skal stå, når man er forsvar, for at lukke spilleren med, og offensivt og sådan noget. Mentaltræning, den var meget. Jeg lærte meget. Man ligesom prøvede det der med at sige, jeg vil, i stedet for, at man ville ikke. Jeg synes, faciliteterne her er rigtig gode, fordi der er mange forskellige ting, man kan lave. Vi har spillet en masse pool, og vi var ude og spille volleyball i går. Det er ret fedt, at vi sådan har flere steder, vi kan gå hen. Altså her på Sportstar College, hvor vi sover, det er ret fedt. Og så over på ISI og spise. Det har været virkelig fedt. Også at der kun er 24 pladser, det gør, at man meget hurtigere kommer til at lære de andre at kende. Det har faktisk været rigtig sjovt at komme tæt på Pernille, fordi at man tænkte ikke sådan, altså når man snakker med hende, så tænker man ikke sådan før bagefter, at det var egentlig Pernille Harder. Så det er sådan, man føler, at man kender hende lidt. We'll be fine. Hey babe, don't turn around and walk